Men nej, hvis du... Hvis hvad? Du glemte. Ja, hvis jeg glemte, så sad vi bare og spiller og snakker i en time, og så er der ikke mere at lave. Men hey igen alle sammen. Nu skal vi spille Far Cry 3, og jeg har min lillebror med. Han vil gerne se, hvordan det var, jeg optog det her, og faktisk, hvordan jeg laver det hele. Og nu får du jo lov. Kan du ikke sige hej til dem? Hej. Hej. Du kan bare ind i grinde. Men vi skal jo ned, så. Det er skide godt. Jeg er glad for, at jeg kan køre kort. Nu lærer jeg dig, hvordan du aldrig må køre. Du må aldrig køre sådan her. Se, så går det galt. Åh nej. Ud af bilen! Ud af bilen! Sluk branden. Åh. Oh. Og det er så det, du aldrig må gøre. Pige væk. Nu brænder vi fandme igen. Hold op! Nej, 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 nej. Gå ud af vandet. Nej, nej. Hvis det ikke hjælper, at gå ud af vandet, så gør det. Så tæpper vi bare på at dø. Det er helt vildt jo. Hvor er det, at han forbindingen af igen? Det spillets logik, det skal du ikke tænke på. Nu skal vi efter ham i båden. Hvad er det, du laver? Tag lige ind i ham. Hvad er det, du laver, man? Åh, oh, nej. Oh. Er der allerede en nat? Hallo? Nej, nej, nej. Han døde. Åh, jeg er pis. Hallo? Der er fik ham. Headshot. Nå, ja. Jamen dog. Er det en mand nu? You stay right there, motherfucker. Please, don't kill me. Hvad laver du? Nu er vandet, hun er i spil. Men det er morgen. Nyeh, hvad lavede hun? Du dræbte hende skyldig. What the fuck is det? Is this life the hell? Hun var da ikke skyldig. Hey, prøv at vent. Nej, det var hun ikke. Hun gik og stjal vores blomster. Hvad fanden er det for noget? Kælder de hende civil? Hvad er det? Sådan nikkede han bare. Altså, what the fuck? Jeg fik et chok. Hallo? Du blev bare inde i muren. Hallo? Du blev inde i muren. Fik den! Efter... Nej, var jeg god. Ikke den. Der er miner herude. Fedt. Au! Ja, de har fandme stadig. Jeg troede faktisk ikke. Au. Vi kan godt lige være enige om, jeg gik ind i en mine, ikke også? Eller bare sådan... fælde. Ja, eller bare den der. Det var en mine. Hvorfor havde jeg så et søm i armen? Ja! Yeah. Look at that move! Move, move! Slow. Det er lidt dumt. Ah! Hvad er det? Hjælpe mig! Hjælpe! Oh. I saw that shit! Shock! Hey! Yeah! Yeah! You hear that, man! Du er! Råb af den! Fuck, man! Fuck! Du skal råbe af den. Strivet PTSD. Det er det dårlige ved at gå på en kristen skole. Man lærer aldrig at pande. Du tror så, det er det, vi lærte i skolen? Hvad? Tror du, det var det, vi lærte i skolen? Nej. Lærte at pande? Vi havde faktisk en, et fag, der hed idiot. Hvor du lærte at pande og slå på folk eller hvad? Ja. Der var nemlig ikke en kristen skole. Men det havde vi heller ikke forresten, jeg sidder og lyver. Det er netop det, du lærer på en skole. Er det ikke nederen at gå på en kristen skole? Jo. Hvorfor? Det er kedeligt. Alle skoler er kedelige. Vi skal have morgen eller hver dag, jo. I har hvad? Morgen anlagt, hvor vi skal synge. Morgen anlagt. Ja. Dø! Vi skal synge. Ja. En ligegyldig sang hele tiden. En ligegyldig sang? Ja. Der er ingen sang, der er ligegyldig. Ah, hvad laver I? Nøj. Ah. Ah. Vi skal have ud i vand på en eller anden måde. Hvor? Okay. Ud til hegnet. Ej! Nej! Fanden er det, I lærer? Nej! Lad være med at sikre bag våben. Nej! Aaaaaah! Få den ud til hegnet. Fuck it, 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 fuck it. Den kan ikke svømme. Nååååååh! Au! Nihihihi! Jeg så lige en fisk. Okay, jeg fanger os. Jeg sagde, what the fuck? Et vandfald går op i toppen, og så hernede. Hvad er det for noget? Jeg kan godt se, hvordan det ser ud. Hvor er vi toppen, så falder nede? Åh, der er en bo! Der er en bedre bo!
den faktisk. Åh! Oh. Op. Hvad er det der blad? Jeg minder stadig med dem her. Hey, der var noget ondt! Altså... en krokopil. Den kunne have nakket os, den der. Ah! Oh. Okay, jeg ramte den godt. Fuck. Simpelthen spiller død. Hvor er noget? Åh! Den tog lige kløerne ind i dig. Prøv at se, hvor ulækker den er, Lasse. Han. Det er bare klam. Er det Jannik? Åh, den er klam, mand. Er det Jannik? Så skal vi ned, og er det vandfærdigt her. Puh! Ej, seriøst? Det er seriøst. Vi må helt gøre det selv. Nej! What? Ja. Hallo? Så! Og så væk! Shit, han var mærkelig. Væk! Kør! Han kører ind! Jamen kører! Kør! Du har ikke mere parti? I! Han skal ikke have lov at leve ham der. Nej, det gav faktisk ikke sådan en detalj. Vil den ikke... DØJ! Vil den ikke have rødt igennem armen? Og vil have rødt igennem armen? Det kommer da an på, hvad den ramte. Det kan være, den lige ramte en knogl. Mål over en fugl. Det er jo sgu kedeligt, du! Ramten! Ramten er kedelig. Der er skilt for arbejde. Ja, ramten er kedelig. Det er langsomt, men kedeligt. Ligesom ramten. Bare dyr. Klem over! Lille gris! Jamen! Det er det, der er det ikke. Ja, det er det. Så... Åh! Fuck! Yeah! Vind bilen. What the? Sådan der. Og der er flere grise. Ja, og der er en rampe, der er endnu en rampe. Yeah. Yeah, what man. The fuck? Glasset gik et stykke, inden vi nåede at komme op på rampen. Ja, det er ikke fedt. Kan du skal prøve at finde et halvspil? Ja. Altså, tag den. Så tag den. Tag den for satan. Hallo? Morfar, hallo? Ør. Ør. Pube. Den tager den ikke. Man virkelig må gå ind i Call of Duty. Prøv at sidde og spille, spille, hvor det er, vi kan være to. Der er afslut. Afslut. Ja. Lukker jeg ikke lige det ned? Vil du så se, hvordan jeg redigerer? Hvad? Når der er, jeg skal sidde og redigere sådan en video. Det er fint, så skal vi stoppe optagelsen her. Jeg ved ikke, vil du sige farvel til folk? Har den kørt i... Den filmer jo stadig. Vil du sige farvel? Ja. Du har faktisk ikke noget valg. Nu skal du kigge i kameraet, så skal du sige farvel. Tak fordi de gad at se med. Farvel. Tak fordi I gad at se med. Ja, jeg siger også farvel. Fordi I hørte ordet igen. Hvad siger du? Jeg ved. Det må være den der kristne skole, der gør det.